jeg har gået Adam lille skildpadden her, fordi Camilla siger, at det hjælper. Så får man penge. Og så siger hun, tag nu og af ham den store på hovedet, fordi du kan nok se, at han sidder på de store penge. Jeg kender Ulla fra Foreningen for Voldsramte Kvinder, og det har jeg gjort gennem de seneste 6-8 år. Så fortæller hun, at det er svært i øjeblikket at rejse penge til foreningen, fordi det er en lille miniforening. Men de gør et rigtig godt og stort stykke arbejde for de her kvinder, der bliver ramt af vold, og også for kvindernes børn. Og det er jo så noget, jeg godt kan forstå at hjælpe med. Altså det er en god sagstjeneste. Men det er en meget lille forening, så den har ikke så mange ressourcer, og det er svært i øjeblikket at skaffe penge ind. Og så sagde jeg til Ulla, at de måtte godt låne lokalerne her på stedet, på klinikken. Og så kunne hun jo lave et eller andet arrangement herinde. Så kommer hun jo tilbage til mig et par dage efter og siger, jo Camilla, hun vil da gerne prøve med noget klaviance. Og jeg ved ikke, om det er fordi, hun har set det på messer, at man giver de her korte klaviancer. Ude på messerne koster det omkring 200-250 kroner. Men her, der har de så sat det til minimum 100 kroner, eller til det, man har lyst til at donere til foreningen. Så det, alle penge går til godt formål, og der er ikke nogen af de tre klaverante, der sidder her i dag, der tager honorar for det arbejde, som vi gør. Det går egentlig helt tilbage i 99, da jeg selv blev udsat for vold og var på krisecenter. Og der gik jeg og talte lidt om, at jeg synes, det er utroligt, at man ikke gjorde mere for voldsramte kvinder. Og så i 2003, så blev jeg kontaktet, fordi at der var en videns- og formidlingscenter i Esbjerg. De var ved at starte noget op for at hjælpe kvinder, der havde været på krisecenter eller havde været udsat for vold. Vi stiftede sådan en forening, der hed Netværk for Voldsramte Kvinder. Og der var jeg formand her for lokalgruppen på Fyn. Den måtte vi så lukke i 99, fordi vi ikke havde flere midler. Der har altid været en regning forbundet med ophold på krisecentret. Og dem, der har midler til det, de betaler sig selv. Og dem, der ikke har, der tror jeg, at kommunen, den pågældende bogpælskommune, går ind og betaler. Så det er faktisk ikke gratis, hvis man skal på krisecentret? Nej. Og hvad bagefter, når man flytter ud derfra? Der kan jeg så sige for mig selv, at jeg havde det problem, at så var hjælpen og tilknytningen, så var den ligesom slut. Så stod man ret alene. Men du selv har haft et liv med vold? Ja. Ja, det har jeg. Og det kulminerede så i 99, da jeg ville skilles. Det var min eksmand så ikke enig i. Så det endte meget brutalt. Og jeg blev så efter sygehuset, så blev jeg så kørt direkte på et krisecenter. Det var jo en helt anden verden for mig. Jeg er uddannet inden for alt, der faktisk har med regnskab at gøre. Og jeg selv tjener mine penge, siden jeg var 14 år. Lige pludselig at vågne op til en verden, hvor alt det ligesom var tåget og forandret. Det var jo fuldstændig anderledes det hele. Og uforståeligt. Der fik jeg jo så set, hvordan samfundet fungerer. Virkeligt. Det var jo sådan ikke en brat opvågning, fordi at jeg ved ikke rigtig, om man kan sige, hvornår jeg vågnede op af de der tåger der, men det var velkommen til en anden verden. Og var der hjælp? Overhovedet ikke. Som de sagde, vi kan sikre dig tag over hovedet, og der er mad. Det var det, hjælpen bestod i, og så skulle jeg så lige huske ned omkring kontoret og så afregne hver dag. Også for at jeg kunne få lov at blive der til næste dag. Så hjælpen det bestod af en seng, og så halvdelen af et skab. Og så i de tre skuffer i skrivebordet, der synes jeg så, at jeg var så heldig, at jeg havde fået to skuffer. Og der var det så, at
at jeg skrev lidt hver dag, hvad jeg synes, at der egentlig var urimeligt. Og hver morgen, når jeg vågnede, så lå, det var bagsiden af en kuvert til at starte med. Den lå så på gulvet foran min seng, og jeg synes, det var meget underligt. Jeg tænkte, det må være et eller andet tegn til, at jeg skal bruge det her til noget af de her mystiske ting, jeg skriver ned. Og jeg kunne dårligt nok skrive, og jeg kunne dårligt nok finde ordene. Og tænkte, hvad er der lige sket? Hvem har stjålet mine ord? Hvor jeg kunne heller ikke regne. Jeg kunne lægge til op til 10, og jeg kunne slet ikke trække fra. Jeg kunne slet ikke finde ud af tiden. Når jeg skulle møde, og jeg skulle med toget, og jeg kunne egentlig helt, de kunne slet ikke sende mig uden for krisecentret alene. Jeg var så nødt til at have en med, fordi lige så snart, at jeg havde drejet en gang, så var jeg egentlig faret vildt. Så det hele, det var bare så anderledes. Jeg kunne heller ikke genkende pengene. Jeg kunne heller ikke, det var bare en helt anden verden, jeg var kommet til. Men det der med den kuvert og de der mystiske ting, jeg skulle skrive, det var først, da jeg rejste fra krisecentret, at jeg fandt ud af, at der kun var bund i halvdelen af den nederste skuffe. Så det var derfor, det var faldet ud hver morgen, når jeg vågnede. Så der er en årsag til alt. Fordi jeg synes jo ikke, at urimelighederne de stoppede. Jeg synes jo, det var jo ligesom om, da jeg jo sluppede fri af den voldelige mand, så det ligesom om, at så var der samfundet, der tog over. Ja, jeg måtte jo kæmpe gevaldigt med forsikringsselskabet. Og det, jeg egentlig synes, efter godt 5 år, hvor jeg sådan har været rundt til forskellige lægeundersøgelser og fået at vide, at jeg ikke kunne arbejde mere. Jeg var 40% invalid og mere end 2/3 uarbejdsdygtig. Og skulle have en forsikring på 1,8 million, men så synes staten lige, at fordi jeg har været udsat for vold, så skulle der ske en modregning, og så havde jeg 152.000 udbetalt. Og så sagde min advokat, Anker Laden Andersen, jamen for delen, havde du bare fået en tagsten i hovedet og fået de samme skader her, så kunne du jo have fået meget mere. Men nu er det sådan, at når det er voldsoffer, så får du altså ikke mere. Og dengang, der havde jeg overhovedet ikke kræfter til at gøre vrøvl eller oprør eller noget. Jeg havde mere nok med at prøve at se, om ikke jeg kunne blive bedre og ligesom komme tilbage på arbejdsmarkedet. Hvad med, men det lykkedes så ikke. Anmeldte du din mand? Ja, der blev lavet en politianmeldelse. Så der gik også lang tid inden, fordi at ja, rapporten, den var lige blevet væk, så der gik lidt lang tid, inden vi var i retten. Men du kom i retten? Ja, det gjorde jeg. Og hvor vigtigt var det? Det var utrolig vigtigt, fordi jeg synes, det var så urimeligt, det jeg skulle udsættes for, bare fordi jeg ville skilles. Og kunne slet ikke se, at det var nødvendigt. Altså, det der spørgsmål, hvorfor, det rumsterede i hovedet rigtig meget på mig. Så det var meget vigtigt, at jeg ligesom kunne få nogen til at fortælle, det er ikke i orden, det her, du har gjort. Det har en konsekvens. Der er jo mange i dag, som, hvor det ikke bliver, hvor det er svært at bevise noget. Ja. Og hvor det ikke kommer i retten. Ja, det er det. Men rapporten fra skadestuen, den viste, at jeg havde været udsat for vold. At det, han kunne vedkende sig, det er altså, de har jo også deres advokat og bliver instrueret i, hvad man skal sige og hvad man ikke skal sige. Og igen, det er jo påstand mod påstand. Så, og i retten, der er det jo ligesom voldsmanden, der er det jo ham, der er rollerne byttet om. Der er det ham, der er offeret, og ham, der ligesom bliver beskyttet, føler jeg. Fordi det er mig, der angriber, og ham, der skal forsvare sig selv. Havde du nogle mennesker på det her tidspunkt, der kunne støtte dig? Nej, jeg havde jo mine børn. Det var, hvad jeg havde. Og det var det. Foreningen for voldsramte kvinder, går I også ind og støtter og hjælper kvinder, der har retssag? Ja,
i den grad, og vi har en advokat tilknyttet, der er ekspert i erstatningssager. Så ham bruger jeg rigtig meget, fordi at det er også en meget overset ting. Det er at vide, at man egentlig har ret til det, og dernæst det er at finde ressourcerne til at kæmpe for det. Og det ved jeg med mig selv, at det kræver rigtig meget. Så det er også jeres opgave at støtte og give ressourcer til de her kvinder? Ja, det er det. Og hele tiden at give dem et håb. Der er så mange kampe, der egentlig kræver energi. Så der er det godt at have nogle hjælpere og nogen, der forstår. Og hvad er en bodyguard? Ja, det er sådan ligesom man kender det fra medierne og filmstjernerne og alt det der. Det har vi også haft brug for. Vi har haft brug for at følge kvinderne til og fra forskellige steder. Blandt andet til møde i retten. Inde i retsbygningen, der kan vi godt få betjente til at hjælpe kvinden. Men problemet er til og fra bygningen. Vores bodyguard, det er Henrik Bramsborg. Han har været den, der har skrevet bøger om stalking. Og han var jo sikkerhedsmand, bodyguard for Amanda Jacobsen. Og så han er rigtig dygtig til sit arbejde, og det er ham, der ligesom hjælper mig med alt det. Og hvis ikke jeg havde ham, og så Jens Boge, advokaten, og så har en statsautoriseret revisor, der hedder John Blenstrup. Hvis ikke jeg sådan havde dem, og de støtter, så er jeg sådan heller ikke gået i gang med det her. Men Henrik, han laver også undervisning, han underviser jo bodyguardene og underviser politiet, og han har også lavet et rigtig godt undervisningsprogram, som jeg gerne ville gå ud og undervise på skolerne med. Vi har søgt, om ikke vi kunne få undervist vores frivillige. Det har vi så ikke været heldige at finde penge til, og dernæst så er den sådan modificeret, så den vil egne sig rigtig godt til 8. og 9. klasserne. Så vi har et program klar, vi skal lige have nogle penge, så vi kan komme i gang. Hvad er gennemsnitsalderen? Har man på vold? Nej, det har man ikke. Den findes lige fra de helt små, som gentager mønstrene, og så findes den helt op til, jeg tror, den ældste kvinde, jeg har talt med, var 92. Hvor hun egentlig fik at vide af børnebørnene, at de havde lært noget om det i skolen. Og så skulle hun lige ringe og have en snak om ikke det var sådan, at et ægteskab, det var, når præsten sagde tykt og tyndt, om det så ikke var det, han mente. Så det fik vi også lige en snak om, at det var absolut ikke normalt at leve i et voldeligt forhold, og man ikke behøvede at finde sig i det. Og hvad med unge mennesker? Oplever du også, at det... Ja. Og jeg synes faktisk, tendensen er, at det er blevet meget værre. Der er ligesom nogle grænser, de i den grad overskrider. Og der er det jo sådan, at kvinderne er jo fra naturen den svage. Så alle odds er imod kvinden. Hvor mange er udsat for vold her i Danmark? Ja, der er jo nogle offentlige statistikker. Men dem kigger jeg aldrig ret meget på, fordi ifølge FN, der er der 5 typer af vold. Og den statistik, der er lavet, det er på fysisk vold. Jeg ved godt, det er den, der er nemmest at måle, men jeg har det lidt sådan med den statistik, at jeg sammenligner det lidt med, at hvis man laver et ulykkestatistik på blå biler, der er kommet i en ulykke i Jylland, så synes jeg egentlig, at det er sammenligningen. Jeg ved godt, når vi skal søge penge, og når vi taler omkring alt det her, så henviser man gerne til den statistik, men det gør jeg ikke. Så der er også andre former for vold? Ja. Det er ikke kun fysisk? Nej, det er der ikke. Det starter som regel med den psykiske, og så bliver det lige så stille trappet op derfra, og volden eskalerer kun og bliver kun værre. Og den bliver fysisk, og den bliver værre fysisk. Så desto før vi kan få oplyst og sat en stopper for det, desto større chancer har vi for at kan hjælpe kvinden.
der, hvor vi forsøger at hjælpe. Og ligesom at komme videre og også være den der støtte, hvor vi er der, når de har brug for det, og så længe at kvinderne har brug for det. Og også når de kommer med deres historie. Nogen har jeg jo så haft kontakt med lige siden, at de synes, det er rart, når der er et lille problem, at de ikke skal starte helt tilbage til Moses gik i korte bukser, at det er lidt nemmere at komme ind i historien, når man har en fast tilknytning til den. Så det er egentlig det, at jeg vil tilbyde, når en gang vi får skaffet midler til nogle lokaler. Så de penge, som I får ind med som donation, er det går til lokaler? Nej, de penge, vi samler ind i dag, de går til psykologhjælp til de kvinder, der så er i foreningen her, der har brug for hjælpen. Og hvor vi ikke kan få kommunen eller andre til at betale. Det, du fortæller mig, det er, at der er kvinder, som ikke kan få psykologhjælp, efter at have været udsat for vold. Ja, altså første hurdle, det er at få en henvisning fra en læge, sådan så, at timeprisen bliver holdt på en tredjedel. Og så næste punkt, det er jo så at have penge til at kunne betale for en psykolog. Og der er det så, at vi kan hjælpe de kvinder, vi har kontakt med. Goddag og velkommen til Klinikken Hvide Lotus. Og i dag skal vi lave en klaviance af dig. Og jeg vil starte med at fortælle dig, at jeg vil kigge meget derover til højre for dig, når jeg laver min klaviance, for at jeg har kontakt med din åndelige vejleder. Jeg kan også finde på at kigge hen over dig i dit hoved, på siderne, på fødderne eller på din krop. Men jeg skal nok være her for dig. Og hvor mange klienter regner du med at have i dag? Jeg tror, jeg er oppe på 7 eller 8. Der har været stor tilslutning. Det er noget, der er oppe i tiden. Det er noget, folk rigtig gerne vil bruge nogle penge på. Og også specielt, når det går til godt formål. Så der har været stor tilslutning til det. Og vi prøver i dag at gøre det lidt på en sjov måde. Også med lidt englekort, og folk kan få svar på et spørgsmål eller flere. Men det er noget, folk de godt kan lide, at det er til dem. Ikke også, det er ikke til naboen eller til. Det er information til dem, god råd og vejledning til deres liv her og nu. Vi starter i det små, så jeg starter med ham lille skildpadden herovre. Se, det har jo allerede hjulpet, fordi inden vi fik startet i dag og åbnede døren, der var der jo nogle flinke mennesker, der havde sendt os nogle penge. Så vi var allerede godt i gang, så det hjælper, tror jeg nok.